Godt, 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 Marken. Kan man være en kage? Åh, det var episk. Jeg kan faktisk godt lide deres spawn. Parkour start, siger. Det er sådan en stor parkourbane, åbenbart. Jeg forstår det ikke. Men jeg løber den alligevel. Ja, jeg forstår den heller ikke, for det virker virkelig lidt af den tid. Take a left at X. This way. Hvad er der parkour ved det her? Pick your block. Jeg har valgt. Har du valgt? Jeg ved det ikke. Sne. Sne. Har du også valgt sne? Det tror jeg. Hvor fanden skal man komme ud for at passe ind som sne? Der er mange steder sne passer ind. Gulvet er lavet af sne. Jamen, jeg er jo ikke guld. Jeg er jo ikke på samme højde. Nej, men det bliver du jo, når du er så stille. Du skal bare finde et hul i jorden, hvor du sådan passer ind. Jeg skulle have valgt en quartz blok. Ja, det tænker jeg også lige nu. Hvad? Der er masser af steder, en quartz blok passer ind. Quartz blok er dem, der har det nemmest. Ah! Jeg har fundet den først. Seeker. Ah! Så hvordan helt præcis kan man passe ind? Du skal bare stille, så bliver du tilkoblet. You are now a solid snowblock. Jeg passer overhovedet ikke ind der. Det må være mega frustrerende for den quartzblok, der gerne vil stå på jeres stol. Hvad er cookien til? Pauline? Er din cookie også Pauline? Oh shit, nu kommer han. Ja. Han får øje på mig lige om lidt. Han jagtede mig nævet, ham den ene. Jeg er død! Jo. Kan jeg spectate dig? Ja, tror jeg, ved det ikke. Nej, nice, nu bliver jeg... Man kommer i sådan en fængsel. Jeg er bange. Åh! Gemmer mig bare. Hey! Haha! Jeg er sikker nu, Ben. Du finder mig aldrig. Hvor er du? You are never gonna find me. Jeg ved, du er sne. Nej, jeg er ej. Jeg ved, du er sne. Jeg løg jo bare for, at det er sådan taktisk. Jeg er slet ikke bange lige nu. Damn, der er mange seekers. I er diamantsvær. Ja. Altså, det er når der bare kommer en og skal til at banke en. Jeg fandt en! Har fundet en? Ja! Damn. Han passede så heller ikke ind der, hvor han sådan skulle være. Jeg tror endelig, jeg fandt et sted. At være en beacon. Har du flyttet dig? Ja, en beacon. Ja, i starten rendte jeg rundt hele det første halve minutter og sådan noget, blev jagtet af en seeker. Fordi jeg ikke har fundet et sted. Så gav jeg den op. Ja, der skal vi bare tilbringe 2,5 minutter mere i ro. Det er jo hårdt. Den der fristelse, man bare har lyst til bare at løbe rundt og blive jagtet. Hvorfor laver blokken sådan en mærkelig lyd, når jeg slår? Han fandt mig, mand. Oh. Han skulle lige til at gå videre. Han slog på mig, så tænkte jeg. Kunne lige til at gøre, så tænkte jeg. Det er ikke normalt. Det gør klask. Nå ja, folk kan sgu da også være en træblok. Det er fuldstændig glemt at tage højde for. Kunne de det? Ja, det kunne også godt være en træblok. Nå, nu skal vi så finde... Lede. Bønder jeg er leder hele dagen, så leder jeg hårdt. For det er hårdt at lede. Lede. Jeg fandt lige en. Yay. Jeg kan godt lide, at jeg kan slå ham, selvom jeg bare bliver ved med at slå på en ned. Det bugger lidt, når man gerne vil slå en. Jeg render bare rundt og slår på ting.
Vi mangler at finde 6 personer. Man skulle næsten have holdt mere øje med, hvor andre løb hen. Du regner lige frem med det. Ja. Yeah. Wow, Taffy. Selvtilliden er høj. So high. So okay. Tillid. Når du slår en blok, og den laver en mærkelig lyd, er det så fordi sådan... Mm. Hvorfor gør den det? Det er fordi, der er en hider. Altså tæt på, eller hvad? Nej, du slår på hider. Ikke, det, jeg slår ikke på hider, hver gang jeg slår. Det kan jo ikke være rigtigt. Tydeligvis. Ellers siger den ikke nogen mærkelig lyd. Det gør min altså, den siger sådan... Hvad ud? Men godt. Det er sådan... Det gør den! Den siger altså... Nej. Hver gang man rammer en hejder. Ja, når man rammer en person, men når jeg ikke rammer en person, så siger den... Det har jeg ikke. Det har jeg. Jeg har allerede slået 2 hejder, siger den. Jeg har kun slået 1. Og jeg render bare og slår sådan lidt tilfældigt. Der mangler kun 2, Ben. Jeg ved ikke, hvor de skulle findes. Nå. Hey! Hey. En gang til! Oh. Jeg kan ikke lige gemme leg. Jo, du kan. Nej, for jeg jo, tab. Du kan! Jeg gider ikke tab. Nu skal spille gemme leg igen. Tag nummer 9. Nåede du det? Ej, jeg nåede det ikke. Jo, du gør, for jeg kan se dig løbe lige der. Jeg kan se din store troldemås. Jeg nåede det ikke, Sofie. Du, kan du ikke lige, kan vi ikke tage en anden, altså? Der er din store troldemås. Nej! Fuck, du er dårlig. Nå, så... Der er en tysker herinde igen, Ben. I'm here, scratch. Nej, han der skrev før. Ikke hende. Nu er du fjol. Kom, German, afstille. Mhm. Du snakker ikke tysk, tysk som mig. Det er deutsche Sprechen. Ach ja, jeg er nede i en væsk. Aksebeten til 14 til 14, du vorden. Pick your block. Åh oh, gud, man kan være nye ting. Det kommer ikke til at gå godt. Ja, bare, hvad har du valgt? Bookshelf. Jeg håber, jeg kan finde et sted, hvor jeg kan passe ind. Du har valgt noget væsentligt bedre, end jeg har, tror jeg. Nej, så bliver jeg... Hvad? Jeg er sikker. Fuck! Jeg havde lige håbet på, at jeg skulle gemme mig, nu skal jeg bare rundt og finde folk. Til gengæld så starter jeg ud, så der er rigeligt at finde. 10 sekunder. Jeg passer ikke ind. Jeg passer aldrig ind! Så jeg skal lede efter en boghylde, der ikke passer ind. Jeg starter med 3 for. Blue Banani. Cool. Nå, lad os se. Jeg kan godt lide, at der bare stod en trappe op på noget, hvor den overhovedet ikke gav mening. Ej, come on. Hvis du skal vælge en trappe, så find dig imens et sted, hvor det vil være naturligt at have en trappe, ikke også, mester? Der er endnu en. Hvorfor er der så mange, der bare står sådan et dumt sted? Jeg ved det ikke. Jeg kan se folk hoppe rundt. Jeg kan også bare se mange, der bare totalt obvious. Hvad laver de? Hvad tænker man på? Der er en trappe der. En trappe. Hej Sofie. Hvad? Det var så ikke engang dig. Nej. Jeg så bare sådan en bookshelf, og så tænkte jeg, det er sikkert dig. Den står bare udenfor, og jeg har ingen mening, og så tænkte jeg, bookshelf, passer igen, Sofie. Lad os se. Der render sådan en trappe rundt og laver mærkelige ting. Det er i hvert fald ikke mig, for jeg er ikke nogen trappe. Nej. Lad os se. Jeg kan se, at der er 3, der løber rundt. Jeg har lavet fanget en god del. Ja, 9, der gemmer os stadig. Ah. Var det dig? Nej. Men du fik den ikke. Nej. Jeg har det simpelthen så sjovt, at der ikke er nogen, der har fundet mig. Jeg passer slet ikke ind.
Ej. Den er der mit kæde. Den er der sgu da stadig. Hvad? Bloks, den løber bare rundt. Hvorfor står der så mange mærkelige bloks overalt? Folk har virkelig været dårlige til at gemme sig. Har du været nedenunder? Fordi der er altså ting, der bare ikke passer ind. Nedenunder? Jeg ved slet ikke, hvordan man kommer nedenunder. Er der ikke nedenunder? Det ligner, der er nedenunder. Der er en anden, der får testet og... Han bliver slået af en blok. Der er også nogen der udenfor. Jeg så lige nogen i vinduet. Der bare stod og hoppede. Hvad sker der? Seriøst. Det er da de dårligste hiders det her. Og alligevel er der 14 tilbage af dem. Christian, you motherfucker. He bedrock. Okay. Du kunne sgu da ikke være bedrock, kunne du? Der er ingen, der skrev det. Jeg ved det ikke. Oh. Det kan være, vi alle sammen fik sådan forskellige muligheder for at være blokke. Jeg kan godt lide, der bare udenfor så står der også bare alle mulige tilfældige trapper. Jeg kan bare se folk, der bare dør. Folk er virkelig dårlige til at gemme sig den her gang. Jeg er stadig overrasket. Jeg er virkelig overrasket. Jeg aner ikke helt hvor der er. Jeg kan ikke forestille mig det. Jeg passer ikke. Nej, men du siger nedenunder alt, men du mærker det. Jeg aner slet ikke, hvor nedenunder er. Jeg er så dejlig mange mennesker. Jeg undrer mig over, fordi... Der hvor jeg gik hen, ikke? Mm. Det krævede, at jeg passerede utrolig mange andre blokke, der løb rundt. Og de er jo døde nu, så jeg er overrasket over, at de ikke har angrebet mig. Hvor kan du mund være? Hvor kan Sofie være? Sofie. Der er bare virkelig mange trapper. Der er mega mange, der lavede trapper. Det gode er, at hvis man har rigtig mange trapper, så kan man jo danne nogle af de møbler, der er herinde. Mm. Hvad ævler du om med nedenunder? Der blev Sofie lige fundet. Ja, og dræbt. Ja. Jeg var så tæt på! Og det sjove var, at der var en, der slog mig, og så gik han videre. Wow. Og så tænker jeg bare, nej, skynd dig nu at blive usynlig igen. Og der var lige en dernede for øje på mig, sådan det der en sekund, inden man bliver usynlig. Jeg kan simpelthen ikke finde det sidst. Jeg giver op. Har du givet op? Mm. Hva? Til sidst, der hopper jeg bare rundt. Kung. Ja. Sidste jeg har fået 10 ikke. Kills. Det synes jeg okay. Tog du så også alle dem der, der stod stille, ikke? Tog alle de der tumper. Der er ikke anet, hvad de lavede. Jeg synes, det er sjovt. Jeg endte med at rykke mig rundt i mappet et par gange først. Samme igen. Jeg kan ikke huske, hvad for en var den samme. Jeg er ikke inde i en. Jeg er inde i en. Hvad er du for en i? Aner det ikke. En, der står lige foran dig. Lige når jeg stopper ud. Okay, kan vi ikke tage 6? Jo. Det var faktisk 5, jeg var inde i, kan jeg se. Jeg overvejede det, men jeg vidste ikke, om det var den, du var gået ind i. Du skal bare hoppe ind. Nøj. Du sagde YOLO. YOLO! Swag. YOLO, vej, la la la. Swag. Habibbe. Hvem er det? Det er dig. Udover Habibbe, det er sådan det, man siger til en kvinde, tror jeg. Jeg er ikke nogen kvinde. Du er en kvinde, Ben. Nej. Indersten. Jeg vil vildt gerne starte ud som hider. Jeg synes, det er snydt, du fik lov til det. Nu var det sådan, at jeg startede ud som Seeker. Ej, ikke ja, okay. Jeg vil gerne starte ud som Seeker. Øj, come on. Kæft, du er dårlig, Ben. Øj, jeg faldt ned. Hvad gør man herfra? Du hopper over i vinduet. Jeg tror, jeg vil være noget... Der er ikke rigtig nogen af de ting, der var sådan cool. Der er ikke noget af det, der lyder som om, at det passer ind nogen som helst steder. Åh, oh, gud.
Wow. Jeg føler, jeg har valgt noget helt forkert til det her map. Kan man egentlig godt stille sig oven på hinanden som blokke? Tror jeg. Jeg passer jo ikke nogen steder, jeg har valgt det. Den værste bloktype nogensinde. Så jeg vil ønske, nogen ville stille sig oven på mig. Der er en, der ikke er kommet ud inde i rummet endnu. Der er en, der bare stiller sig et virkelig dårligt sted. Jeg ved ikke engang, om jeg stadigvæk sådan er en fast blok, fordi jeg rykkede rundt på mig. Stiller mig bare her. Se YOLO. Hvad er du for en slags blok? Den dårligste blok. Ja, det kan du ikke sige. Har du set, hvilken blok den kunne blive? Nej, hvis du bliver en seeker, så tør jeg ikke sige, hvad jeg er, Sophie. Jeg tror ikke, jeg dør lige foreløbig. De kræver i hvert fald, at de kommer ud af det rum der først. Now I can't see. Tone er super mig. Jeg er helt frustreret, at der er et eller andet, der spinder rundt inde i rummet. Jeg dør nu. Folk rykker bare mega meget rundt. Dør. Det ved du sgu da ikke. Jo, fordi de står bare og hakker på alt. Og der er virkelig mange af dem. Der skulle du kun 4 seekers, og de hovedet kom ud af rummet, det nu. Ja, det. Fjern dig dog, hvis du ikke passer ind. Jamen, der gør jeg også. Jeg ser bare sådan en trap, der er kommet ud for spawn. Det er mig. De stod faktisk og slog på mig inde i det andet sted, jeg havde fundet, ikke? Hvad griner du af? Det ser så fedt ud. Du løb lige forbi mig. De var syrende i hovedet. Hallo, må man godt dreje sig rundt, eller tæller det så som om, at man ikke længere er en blok? Hvorfor begynder den ikke at tælle ned? Jeg vil gerne være usynlig. Nu kom den, sådan der. Okay. Jeg vidste ikke, man kunne gå udenfor. Det var derfor, jeg gemte mig indenfor. Det var det første, jeg gjorde, bare ud. Bare sådan gemte mig indenfor, så passer en træblok bare overhovedet ikke. Og så gik jeg ned og slog på mig, så skyndte jeg mig bare løbe, og så kunne jeg ikke følge med. Ikke slå mig. Er det han? Åh, de er mange. Du bliver så meget slået nu. Jeg bliver slået. Åh, er det dig, løber? Ikke løber her, han. Det er ikke mig. Hvorfor? Men jeg er meget glad for, at personen løb. Jeg kan have en chance nu. Jeg kan have en chance for at leve. Er du død? Mm. 10 cirkers, 9 hejlers. Vær sød ikke at dræbe mig, Ben. Jeg vil vildt gerne prøve at vinde. Jeg ved, hvor du er. Jeg ved ikke, hvem jeg er. Nej, jeg ved, hvilken bunk du ligger i. Aha! Ha-ha-ha! Au. Jeg kan godt lide dem, der nogle af dem, der bare flyver. Blokke, der flyver, eller mennesker, der flyver? Blokke. Ja, lad os se. Aha. Nej! Fuck! Undskyld. Det var ikke dig. Nope. Det værste er sådan, første gang de lige når at slå en, så går det lige et par sekunder inden det hele registrerer, så prøver jeg at flygte, og så dør jeg. Hashtag hardcore, Sophie. Jeg prøvede så hårdt. Jeg kan faktisk godt lide det her map, men det er også bare så rodet. Sophie? Ja? Prøv at komme oven på spawn. Kan man det? Prøv at gå udenfor, så gå op på bygningen. Jeg prøver. Jeg ser noget meget chokerende. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan man kommer hele vejen op. Okay, jeg er oppe. Hvor er du? Hej, Ben. Ja, prøv at kigge. Hvor? Ja, hvis det er den der, det er den, jeg bare sad og stirrede på. Det er eddermale med mærkeligt. Den har jeg slet ikke lagt mærke til. Jeg blev bare med at sidde og stirre på den. Det var ligesom min udsigt. Så sidder der bare en stripper-zombie derinde eller hvad? Ja. Det er sygt, det der.
Jeg havde det vildt sjovt med det. Jeg har helt glemt, hvilke blokke man kunne være. Alle... Sådan crafting table, furnace, alt det der, kalorier, locks. Så. Det er ikke fordi, der er vildt meget at vælge imellem med blocks. Men der er også bare så rodet imens. Mm. De fleste sidst var beacons. Man kunne sgu da også være gået ind i et rum, Ben. Hvilket rum? De der små huse rundt omkring. Huse? Ja. Okay, NM. Sidste gang! Mm. Hvilken... Den er Buddha. Okay, den Buddha. Den er Buddhilicious. Kom så. Hvor skal jeg gå hen? Hvor skal jeg løbe? Den her vej. Ej, starter helt forvrænger i fanden. Hvor går jeg hen herfra? Whoop. Hvis blot jeg første til målstregen, får en kage. Hvor er målstregen? Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Jeg ville ønske, man kunne få lov til at være en kage. Du fører lige nu, Safi. Ja. Men jeg går i stå derhen. Jeg synes, det er taget, at man ikke kan få lov til at tage den om. Hvad sker der så, hvis du taber? Hvordan gør man det her? Skal jeg hele vejen derover igen, for når jeg jo aldrig. Du kan også bare hoppe ned. Okay, vælg din... Redstone lamp melon. Stærk melon. Er Sofie melon? Nej. Nu synes jeg... Ja, vældig vildt gerne. Har du valgt at være en melon, eller hvad? Nej. Jeg har taget den bedste. Jeg ved ikke, hvad det bedste er. Tænk dig små generelt godt. Jeg kan ikke se! Jeg kan heller ikke se. Jeg kan ikke se! Har du taget det samme, som jeg har taget? Er du også en flower pot? Ja. Jeg kan ikke se. Ej, seriøst. Det er altså noget lort til dig. Hvordan passer en flower pot overhovedet ind? Gik du også i F5? Ja. Det kan jeg sgu da ikke se. Prøv at finde et sted, hvor det ville være sådan... oplagt, at der kunne være en flower pot. Jeg kan ikke åbne en dør. Okay, super. Må kan jeg gemme mig? Jeg løber bare rundt. Jeg passer slet ikke ind. Jeg tror slet ikke, man kan være på den blok, jeg er på lige nu. Det er til, at man ikke kan se first person. Hvorfor vil den ikke lade mig blive usynlig? Du må slet ikke bevæge noget, mens du står stille. Men må jeg godt kigge rundt efter, at jeg er blevet... Det tror jeg, solid. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er blevet en solid potblok, står der. Pauline Savers All. Det er ikke særlig godt, det der. Jeg kan ikke engang stå der, hvor jeg står. Det tror jeg heller ikke, jeg kan. Den skal være invalid location, hvis du ikke kan stå der. Okay. Hvor kan jeg stå? Kunne jeg altid stille dig en ved en seng eller sådan noget? De er tænkt... Ah, der kommer en hejder! Bare kan være i. Jeg skulle kraftedeme med at have valgt noget andet end flower pot. Det er, det er bare så obvious, fordi du er tom. Ja, det er faktisk ikke særlig godt. Du skal have valgt melon. Han kommer. Jeg kan se ham. Nu dør jeg. Jeg kan mærke det. Jeg gemmer mig bare. Han gik forbi mig. Hvorfor fanden gik han forbi mig? Han kiggede endda på mig, Ben. Jeg står bare sådan totalt og bliver et sted. Så hvis de ser mig, så har de fundet mig på stedet. Der er ikke meget at være tvivl om. Han har ikke fundet en eneste endnu. Det er ret godt.
Altså, for os. Jeg tror ikke, han er særlig klog. Jeg tror ikke, han er klar over, hvor meget han skal sådan slå på blokke for at finde os. Fordi folk, de skal jo sådan lol. Det er lige før, man bare kan løbe rundt i mappet, jo. Trololololo. Why is that cookie name Pauline? Det ved jeg heller ikke. Pauline! Cookies are cool. Duh. Duh. Jeg kan lige, der er 22, og han har ikke fundet en eneste. Er det, jeg har mærket til, at min mus bevæger sig selv? Mm. På grund af ledningen. Jeg bliver ved med at rykke til den ene til side. Wow. Folk er bare sådan, lol, so bad. Hello, Ben, er du inde i et hus? Nope. I think it's eclipsed, suppose. Jeg kan se ham nu. Han går virkelig langsomt rundt. Og så hopper han lidt, og så står han stille og kigger rundt. Han er helt blank. Jeg overvejer at flytte mig her, for hvor jeg står. He's bad. The seeker is terrible. Det er sådan, man kunne godt gå ud og ofre sig, bare for at få nogen, ikke? Mm. Men det er også bare sådan. Yeah, we're gonna win. Kæft en kamp, det var. Så okay, når der er 30 sekunder tilbage, så går jeg. Så gider jeg ikke stå her mere. Jeg vil rigtig gerne slås, men jeg kan ikke rigtig se så meget. Kan man godt dræbe ham? Op! Han fik en. Melonen has left the game. Wow. In the last 10 second one. Der er ikke nogen omkring mig overhovedet. Ikke engang andre. Der er en bogreol, der bliver fundet nu. Der er en hvad? Bogreol. Der banker ham. Når den er død. Jeg tror ikke, vi kan dræbe ham. Det kan man godt. Jamen godt. Jeg har først teamet op med folk, og så er det bare smadret de der. Der er virkelig nogen, der er så dumme. Men det er synd, faktisk. Okay, ved du hvad, jeg bevæger mig. Jeg kan ikke se en skid. Det er fem, that shit. Ja, netop. Jeg er bare rigtig. Flowerpot, flowerpot, du-du-du, flowerpot, flowerpot. Du-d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 u. Jeg vil finde ham. Hvor er han? Hvor var du henne? Jeg ved ikke, jeg stod bag min pød. Jeg troede, det ville være meget sværere. Jeg havde forestillet mig, fordi vi var flowerpots, så ville det her bare blive et helvede. Jamen, der er han ikke engang se noget generelt. Ja, jeg har fundet din båd. Yep. Jeg fandt ham til sidst. Nå. Men det er alt fra denne episode med Sofie og Ben. Så skal vi prøve et nyt spil næste gang. Prøv alt et spil. Du er bimsom i kasketten. Smid et like. Smid en kommentar. Og sig, at Sofie hun er en dårlig til gemmeleg. Og jeg er sgu da ikke dårlig. Subscribe til mig, og subscribe til Sofie. Ja. Ellers bare gå godmorgen. Dårlig. Og jo, du er dårlig. Det gider jeg ikke at diskutere. You are the bad one. The black sheep. No, the purple sheep. No. Oh. Gå godmorgen, for sgu dag, og hej.